Hej og velkommen til Hanuel Christensen fra cykelstart.dk, og i den her video der vil jeg unboxe Jaybirds nye Vista. Det er et sæt truly wireless hovedtelefoner, som er både sved- og vandresistente, det vil sige, at de er super velegnet til træning. De ligner de fleste andre true wireless headphones med en lille del, som indeholder et batteri, og så en lille bøjle, som holder den fast i øret, og så er det et indøre earpiece. Sættet her har en rimelig lang batteritid, op til 6 timer, og så har den en charger case, som giver yderligere 10 timers batteridrift. Vi har bagsiden her, hvor man kan læse lidt omkring produkter, og det er helt tydeligt på emballagen, at det her sæt det er beregnet til sport, så det bliver fedt at komme ud på hometrainerne og teste dem godt af. Lad os prøve lige at pakke dem ud og se, hvad der gemmer sig i kassen. Super fed emballage her, lige når man åbner den. Der står her, at den er designet til atleter og bygget til adventure, så det sætter forventningerne ret højt. Så er der en lille vejledning til, hvordan man egentlig kommer i gang. Man skal åbne casen og parre enhederne med sin telefon, og så kan man downloade en app for fuld udnyttelse af headsetet. Den her fidus, det må være selve ladestationen. USB-stik hernede i bunden til opladning af enheden. Og så har vi selve hovedtelefonen her, som bliver holdt fast af magneter nede i ladetyret. Små, fine enheder med den her ekstra lille krog, der går ind og holder dem fast i selve øret. Og det er så altså super fedt, når de bruges til træning, fordi er den her ikke, så er det kun den her del, der bliver holdt fast i øret. Og den kan altså nemt smutte ud, hvis man enten fordi man sveder meget, eller bare fordi man er aktiv. De kan selvfølgelig opbevares her i, når de ikke er i brug, og så bliver de så opladet. Så har vi et let tilbehør. Jeg har lige det hele ud her. Vi har lidt forskellige vejledninger af Quick Start Guides. Så har vi en pose, som indeholder et USB-kabel, som bruges til opladning af chargerboksen. Så har vi nogle forskellige udskiftelige silikone-sleeves her til selve hovedtelefonerne, så man kan udskifte dem alt efter, hvilken type man har. Det får sige, det må så være i alt tre forskellige størrelser, så man kan få dem, der passer lige præcis til ens øre. Det var en unboxing af Jaybirds Vista headset. Tak fordi du så med.